kommer en pige med. Og måske kan I gætte, hvad for en der har været. Hvis I kigger her på maven, I kan se, der er forskel på dem. Kan I se, hvad det er? Pige og dreng. Det er faktisk rigtigt. Hvordan så I det? Fordi det er musklerne. Og jeg synes, jeg kan se det på maven. Hos hajerne, så er det faktisk pigen, der er den stærke. Den bliver nemlig meget større. Det gør den, fordi den skal have plads til en masse unger inde i midten. Hvad er det, som drenge har, som piger ikke har? Det er nemlig en tissemand, og det her, det er hajens tissemand. Det er ikke en rigtig tissemand. Den er lavet lidt ligesom finnen. Hvad tror jeg så det her? Den anden. Det er den anden tissemand. De hajer har nemlig 2 tissemænd. Kender I en hammerhaj? Hammerhajer, de kan blive kæmpe store, ikke også? Der er faktisk også en hammerhaj med. Prøv at se, om jeg kan få den op. Den her, den er død. Det er en lille bitte hammerhajuge. Og hammerhajer, når de skal have unger, så føder de altså levende unger, ligesom mennesker gør. Nogle hajer, ligesom rødhajen, de lægger æg. Men hammerhajen, de har også nogle æg, men dem beholder moren altså inde i maven. Og inden, den skal vi nok kigge på. Og inde i maven, de her små, søde hammerhajer, de begynder at spise deres brødre og deres søstre. Og til sidst så er der altså kun en tilbage, som er stor og stærk, fordi den har banket alle sine søskende og spist. Til gengæld, så kan den altså klare sig selv, når den kommer ud. Kender nogle små dyr, der spiser majs? Ja, biler. Det er mus. Det er nemlig rigtigt. Ham her, han er altså vild med mus. Det er nok på, så kan den sagtens se. I kan se en slange. Den kan ikke blinke med øjnene. Og det kan den altså ikke, fordi den har ikke nogen øjenlåg. Den har i stedet for sådan et gennemsigtigt skæld, som passer på øjnene. Nærmest ligesom sådan et par indbyggede briller her. Og der kravler den altså rundt og leder efter mad. Og I kan se, den prøver at finde ud af, om der er nogen af jer, der har mus med i lommen til. Det har jeg. Så det Har du mus i lommen? Husker du det ikke? Han er ikke spor farlig. Han er bare lidt nysgerrig. Og jeg synes, jeg skal have lov til at røre ved ham. Men når man rører ved en slange, så skal I høre godt efter. Den skal mod i skældet, men man må ikke røre ved hænder og heller ikke ved hovedet. Det er nemlig rigtigt. Man skal huske på, at slanger de er ikke alt for kloge, så han forstår altså ikke rigtigt, hvad der foregår. Slangers krop, den er dækket af skæld. I kan måske se den. Og det peger alle sammen ned mod halen, og det gør de, fordi at når han kravler fremad, så skal han være helt glat. Men hvis han nu er ved at glide ned ad en sten, så er det godt at have nogle modhager, som holder fast, og der kan hans skæld altså lige tage fast, nærmest lidt ligesom larvefødder. Det vidste jeg godt. Så hvis man lærer ham den forkerte vej, så kommer man til at løfte skælden, og det er lidt ligesom at hive os i håret. Det er altså ikke så rart. Og se her, når man er her, kan I se, at han trækker sin mave sammen? Det er de muskler, han bruger, når han kravler. Slanger de maver sig